action. God dag og velkommen igen til Mongo TV. Jeg er John Olsen. Klokken er lidt over 7. Jeg har lavet rigtig mange videoer i dag. Men det er mandag den 13. i dag. Det er 4 års fødselsdag for Mongo TV, som fylder 4 år i dag. Mongo TV blev startet ved en fejl for 4 år siden. Jeg har kommet til at trykke på en rød knap bag på et billigt compact kamera. Jeg havde købt et halvt år tidligere, og så begyndte jeg at optage video. Det var video nummer 1. Og så fortsatte jeg, og så har jeg optaget nogle videoer efter det. Ja. Men jeg vil gerne prøve, fordi det er den 13. august, 4-årsdagen for Mongo TV. 4 års fødselsdag. Ja, det er faktisk i dag. Mongo TV blev oprettet 13. august. Nøjagtigt 4 år siden. Ja. Men jeg vil gerne lave en lille omsætningsrapport. Ja. Når vi kommer til pengene, der er ikke rigtig nogen, fordi der er stadig kun 5-6 dage siden, der er kommet ind. Men der er noget, der tyder på, at min estimerede omsætning vil ligge omkring 10 amerikanske dollars hver dag, som svarer til 60 kroner. Ja, det ved jeg ikke, men som sagt igen, jeg regner ikke med at få nogen penge for YouTube, sådan rigtigt. Det er ikke nogen penge, jeg regner med i mit virkelige liv her, og mit budget. Ja, der er vist noget med, at man skal op på mindst 100 dollars, og så kan man angive, hvornår man betaler. Det er klart, når jeg når over 100 eller andet dollars, så vil jeg selvfølgelig gå ind på min AdSense-konto, og så vil jeg gå ind og kigge. Om der er nogle muligheder for at lave nogle payments options, nogle betalingsoptioner. Jeg har selvfølgelig en PayPal-konto, men der er så lang tid siden, jeg skal logge mig ind. Ja, jeg bruger min PayPal-konto til at betale lidt for noget spil. Jeg betaler faktisk min hosting af det der Echo World server, jeg har betalt. Det betaler jeg via PayPal. Men nu må vi se på det. Ja, men den her rapport gælder altså til den 12. Den er så fra i går, altså de er så en dag bagud. Ja, men vi tager stadig store markedsandelen. Vi ligger på 700% i foregående. Og antal visninger også 800%. Ja, og fået 4.000. Men det her, det er ikke mit samlede antal subscriber. Det her, det er altså nye subscriber inden for de sidste 28 dage selvfølgelig. Og jeg kan se grøn pil, det er når der går opad. Og grøn pil går, alt går opad her. Også kan not like, men der kommer også selvfølgelig likes. Fået 400% mere, kan ikke lede mit video. Kommentarer, det er selvfølgelig kun de sidste 28 dage. Ja, det er jo rigtig meget, og det er kun, cirka 6.000 subscriber. Så det ved jeg nok ikke, så hvis jeg nu skulle have 60.000 subscriber, så ved jeg ikke, om det er 10 gange større. Om det så er 100 dollar om dagen, 600 kroner om dagen. Det kan godt være. Ja, men som sagt stadig, jeg laver ikke Mongo TV. For pengenes skyld. Jeg gør det, fordi jeg kan godt lide at uploade video, og det er, synes, det er meget sjovt, at man kan uploade video, og man kan uploade gratis til YouTube. Det koster som sagt ikke nogen penge at optage video, og det koster selvfølgelig en masse tid, og man skal kopiere og uploade. Der er selvfølgelig en masse arbejde ved at være YouTuber. Ikke så lige i dag, der er lidt, jeg ved godt, det er ekstremt, det jeg laver. Det er jo ikke en normal videoblog. Jeg ved, vi kalder det vlog eller sådan noget. Jeg kalder det bare optage video. Men det der, jeg laver, hedder vist bloggen, videoblog eller vlog. Det er folk, der optager om deres eget liv og lægger ud på YouTube. Det er jo bare sådan noget, jeg laver, men det er altså ikke det, jeg har planlagt. Og laver, som jeg synes ikke, jeg har et særligt spændende liv. Og jeg er en ældre mand, 52. Jeg er en overvægtig pensionist. Overvægtig skaldet pensionist med briller og ikke nogen penge.
Og jeg drikker ikke, kommer aldrig ud, og jeg har ingen kærester eller noget som helst. Og jeg synes ikke rigtigt, at jeg har et super spændende liv, men selvfølgelig, det er mit liv er selvfølgelig anderledes end rige kendte. YouTuber med får 100.000 om måneden, eller får sygt mange penge, 50.000 om måneden i reklamepenge. Og kan ligge og rejse rundt og have bil og alt muligt, det er klart. Deres liv, de har jo mere optag om, det er klart, det forstærker sig jo også. Hvor flere penge de får, hvor flere dyre kameraer kan de købe, hvor flere kan de komme rundt og alt muligt. Så den mulighed har jeg ikke. Ja, men jeg kommer også lidt ind, men jeg ved ikke, om det er nogle reelle penge det her, eller det er noget estimeret omsætning, min teoretisk omsætning. Det står ikke noget, at det er mine penge, at det er min andel af den omsætning. Det ved jeg altså ikke noget om. Ja. Men så kan man gå ind. Der er en masse andet statistik, men jeg vil ikke begynde at vise alt muligt andet. Jeg vil godt bare sådan lige vise, jeg har jo fået reklamer på. Men så vidt jeg kan se, jeg har forsøgt flere gange at sætte annoncepause ind i min video, sådan at der skulle være sådan nogle reklameblok inde i min video. Men jeg synes, jeg kan ikke få det til at virke. Det eneste reklame, jeg har på, det er, jeg har indsat annoncereklame, det er, der kommer en lille reklame i starten, og så er der hvor de der forslag er på videovis, der er også noget reklame ude siden på sådan noget, men jeg kan ikke, så vidt jeg kan se, jeg har ikke de annoncepauser på mine videoer, og det, jeg ved ikke, om det er noget, om jeg selv noget, jeg kan styre, eller det er noget om YouTube styrer det, fordi jeg har simpelthen, jeg har for lavt antal visninger. Det kan være, at man skal have meget højt antal visninger for at få lov til at få en annonceblok på, og det kan være, at det er simpelthen YouTube, der selv sørger for det. Jeg ved det ikke, jeg er ny til det her, men jeg har ikke rigtig undersøgt det på YouTube, hvordan man tjener penge på YouTube. Og der er sikkert en masse videoer på YouTube om, hvordan man optimerer sin YouTube-kanal med reklameindtægt og alt muligt. Det, jeg kan godt se, at det kan jo godt være mange penge, hvis man har flere hundrede tusind subscriber, så er det jo flere tusind kroner hver dag, så snakker vi om, ja, det er jo rigtig store penge, hvis du bare tjener 2.000 kroner hver dag, det er jo 60.000 om måneden, så det er jo ikke engang et folketingsmedlem tjener ikke engang så meget. Ja, men det er så omsætningstallene, og ja, jeg vil ikke for at lave den video lang, jeg har lavet rigtig mange videoer, men som sagt, jeg gør ikke noget ved de her penge nu. Så jeg tænkte mig at lade dem stå til indkomståret 2019. Men jeg mangler faktisk penge. Jeg sidder her med under 500 kroner tilbage til måneden. Og på fredag er der 14 dage, så faktisk, jeg mangler faktisk penge, det gør jeg da. Men til gengæld, jeg godt klarer mig med det, jeg har. Fordi jeg bliver bare hjemme og æder havregryn og mælk, og jeg ser Netflix, og jeg går tur, og jeg gør, som jeg plejer. Og her den 1. september, så skal jeg jo forfra igen. Jeg skal betale alle mine afdrag lån, næsten 6.000, så der sker ikke så meget. Ikke før til oktober, der betaler jeg afdrag på et af lån. Jeg har jo mange online lån, men et af lånene betaler jeg sidste afdrag, 985. Så der er faktisk lys forud, at 1. oktober betaler jeg sidste afdrag. Og jeg har måske muligvis, jeg har et par hundrede ekstra 1. oktober, fordi jeg tror ikke, det sidste afdrag er max. Ligesom 985. Det kunne være 275, 500 eller et eller andet. Det ved jeg ikke. Det finder jeg ud af. Ja, men jeg vil uploade den her. Halløj. Ja, men nu har vi næsten uploadet 10 minutter. Så det ved jeg ikke, om man skal bare lige fortsætte. Jeg skal også tænke på min kommercielle. Det ved jeg ikke, hvad jeg skal så optage et halvt minut. På altanen. Jeg kigger nok på mig, men klokken er ved at være 7:30. Ja. Jeg har optaget sygt mange videoer i dag, jeg ved det godt. Men det er så også Moku TV's 4 års fødselsdag. Og for mig betyder det jo noget. Altså jeg er jo... Ja, jeg er gået for ingenting på YouTube til faktisk. Jeg har snart 6.000 subscribers, så er man altså på YouTube på en eller anden måde her. Ja, nu når 10 minutter. Ja, godt.